kommet til London nu, og nu skal vi ud og finde vores chauffør, så det bliver rigtig, rigtig spændende. Hvor vi henne? Jeg kan ikke finde noget sjovt. Så vi ankommer til hotellet The Mayfair, og det er der, vi skal spise i aften. Så det bliver nice. Far, det er fint på den. Nogle nøjere katte, de har derovre. Det er en rød sofa. Nej. Jo, det er. Det er en rød sofa. Tror jeg ikke. Og her er mit hjem for i dag. Og I får selvfølgelig en roomtour. Vask, toilet. Det ved jeg ikke, hvad. Der er selvfølgelig også et awesome toilet. Det er klart. Og jeg regner med at skulle hernede senere. Spiegel. Et fjernsyn, hvor de spiller mine videoer. Slangeskinsseng. Og det er ægte, tror jeg nok. En lille minibar med, hvad man lige har lyst til. Vi er på vej på Subway, tror jeg. Ja, det er det. Det er det, vi skal nu. Vi skal nemlig have en Subway. Så det skal vi nu, hvis vi kan finde ud i det her mørke gange. Er det godt? Det blev voldegodt, Niki. Åh, chok, mand. Så var der et spejl. Det er ret sejt spejl, det her. Døren bag dig åbner nu. Spejle over det hele. Hej. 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 Og hej. Vi fandt det. Niki, løb igennem væggen. Kom. Løb igennem væggen. Kom. Vi er på en Harry Potter location lige nu. Niki er ved at sætte op, så vi kan tage nogle billeder til vores lide på Hogwarts. Jeg går ind i billedet nu, så okay. Undskyld. Undskyld herre. Nu stiller jeg mig her, så Niki kan se, hvordan lyset skal være. Han er der. Klokken er nu blevet 5, og vi sidder her nede i en bar, fordi vi venter på alle mulige andre, som der skal komme. Men der er ikke nogen. Der er kun os. Så det er akavet. Det er muligvis kun for influencers, det her, så vidt jeg kan se. Okay, så det vil sige, det er kun os. Der er ikke andre influencers. Vi håber, for ellers bliver det akavet. Vi er ikke alene mere, Niki. Nej. Bare kom med et par stykker. Vi er nu ankommet, og vi skal til at være på den røde løber, og det bliver voldkoldt. Men vi håber, det går. Ved du, hvor koldt det er? Ja, det er. Ja, tjek, hvor koldt det er. Klar? Ja. 1 grad varmt. 1 grad? Okay. Vi skal afsted nu. Og vi prøver at tage billeder op af den her væg. Så ja, men det er koldt. Vi kan ikke lide det. Har du sådan så meget strækplads? Nej, det har jeg ikke. Nu er vi herinde, for vi skal se nu. Der er ret gode strækpladser her. Niki og jeg er nu på vej hjem i det her smukke, sneende vejr. Hvis I kan huske fra tidligere i videoen, så sneede det ikke. Men nu sneer det helt vildt. Så jeg ved ikke, hvor tydeligt det er på optagelser. Men vi skal gå 800 meter hjem i snevejr, uden tøj på, og det er ikke rart. Men sådan er det. Jeg løber med det i. Det er eventyret liv eller død. Overlever vi det her? Jeg ved det ikke, men det kan så være. Skal vi til venstre her? Okay. Vi løber på venstre. Det er koldt her. Over vejen. Løb! Vi er halvvejs, guys. Det er nogen, der er døde for frysninger. Oh my god. Er de okay? Jeg tror det ikke. De ser ikke så glade ud. Hold ud. Jeg bliver ved med at vlogge for ting nu, hvis du bliver kørt over. Så har jeg content. God idé. Ja. Jeg tror, hvor godt det var den. Ja. Vi er der næsten. Ikke deroppe. Og så løber man igennem hele London og ankommer på sit hotel.
Det var nok den hårdeste løbetur, jeg nogensinde har været ude på. Ikke nok med, at vi lige har løbet igennem hele London i snevejr klokken 12 om aftenen, så har vi også lige siddet og fedet os i trerettersmenuer med både forret og hovedret og dessert. Men ved I hvad? Det var sgu meget hyggeligt. Så har man prøvet det også, ligesom kan man sige. Jeg skal i seng, fordi jeg er træt, og vi har været op siden klokken 4, så ja. Det var det for i dag. Det er nu blevet næste dag, og jeg står nede on the Nikkis. Og vi skal til at ned og finde noget morgenmad, tænker vi. Og når vi har gjort det, så skal vi egentlig bare afsted, ud og kigge på London, og så til lufthavnen derefter. Og der bliver vi hentet her på hotellet, ligesom vi gjorde i går, hvor vi blev hentet i lufthavnen. Så ja, det er hyggeligt nok. Lad os komme i gang med dagen. Godmorgen. Det var her, vi var til gallepremiere i går på Alita. Som I kan se, er der ingen mennesker nu, men i går var der helt crowded. Så det er lidt sjovt. Nicky, han så vlogger herovre. Lige præcis her, der stod jeg i går. Flashback. Det er minus 1 grad, og vi fryser af helvede til, og vi får tage billeder op af den her væg. Så ja. Og sådan der stod jeg med mit kamera og fryser af helvede til, og nu er der ingen mennesker. Det er fandme mærkeligt. Der stod der en kæmpe scene. Flashback. Her stod jeg og filmede på en stor skærm, som der var lige der. Flashback. Og her er Nicky. Han var her også i går. Flashback. Det er... Så er vi i lufthavnen og skal nu hjem, så det bliver rigtig spændende. Nu sidder vi på et eller andet mærkeligt japansk sted, og Nicky har købt sushi. Og på grund af, at jeg ikke kan lide sushi, så har jeg købt noget andet, som ser sådan her ud. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er teriyaki. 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 Så det bliver spændende, om det smager godt. Det er kylling og ris. Det er det, jeg ved. Nicky? Må vi hende? Ved ikke. Jeg tror, vi er i Danmark igen. Der var ingen, der kom med flag til os. Det er lidt irriterende. Nu skulle man tro, vi skulle hjem, men det skal vi ikke, for nu skal vi til Splay Warming, eller Splay One. Og det bliver rigtig spændende, så det bliver spændende at se, hvordan det bliver. Vi er nu ankommet, tror vi, og vi vil tage ind til Splay Event nu, og så må vi se, hvad det er for noget. Jeg tror sgu, det er derinde, hvis jeg skal være helt ærlig. Men jeg er ikke sikker. Jeg tror, det er her. Jeg har mødt Jens. Det er ham der forum der. Lav noget sejt, ja. Ja, ja, ja. Åh, det er Jens. Jensemanden. Det ligner sådan en musikvideo. Det var fucking godt. Kom her ind. Ja, jeg skal ikke skide også. Nej, det er rigtigt. Sorry. Jeg må kun tage billeder, okay. Jeg må ikke give jer brød. Jeg må kun filme jer. Event. Det var rigtig fedt, og det er slut på den her London-vlog, selvom vi er i Danmark lige nu. Vi tager over til Splay igen. Hvorfor jeg ikke med? Du er også med herop. Jeg vil være i centrum. Tusind tak, fordi I så med. Hvis I kunne lide Simons video, så husk at give den et like, ikke? Gør det. Hej hej. Hold kæft, jeg er god. Hej hej. Nej, hvad du siger? Jeg hedder Simon. Farvel. Jeg siger sgu ikke jeg siger, tusind tak, fordi I så med. Mit navn er Simon, og vi ses i den næste video. Hej. Oh, shit.